Jeg er gået fra 30 timer til 35 timer og har fået skemalagt min forberedelsestid. Og det gør, at jeg er mere forberedt, når jeg er på gulvet sammen med børnene og kan slappe af med at være sammen med dem, fordi at så er der ikke noget dårlig samvittighed over ting, som jeg mangler at nå. Og det gør også samtidig med, at når jeg tager hjem fra arbejde, så kan jeg slappe af, fordi at jeg har nået det, jeg skal. Men jeg har tidligere haft 34 timer og blev så tilbudt at komme op på 37 timer. Og derigennem få noget planlagt forberedelsestid. Og det synes jeg lød spændende. Og det gjorde jeg så i 3 måneder og valgte så at blive ved med at have de 37 timer. Det har givet mig mere overskud, når jeg er sammen med børnene, og har givet mig bedre mulighed for at planlægge min tid. Og jeg har 2 timers forberedelse i ugen, og det fungerer rigtig godt i forhold til, at jeg så kan være 100% nærværende, når jeg er sammen med børnene. Det gør også, at når jeg kører hjem, så holder jeg fri. Vi har lavet sådan en prøvehandling her i forhold til at få pædagoger op i tid. Vi har været lidt udfordret i forhold til pædagogandelen. Vi lavede sådan et prøveeksperiment, hvor at vi valgte, at pædagogerne de frivilligt kunne gå op i tid, men fik mere forberedelsestid. Det prøvede vi af i 3 måneder, og vi lavede en interview inden og efter i forhold til, hvilken effekt det har været. Og det har betydet, at vi har fået 60 pædagogtimer mere i mit område, og vi har fået nogle pædagoger, som oplever nogle langt bedre vilkår, end de har haft tidligere. Jeg har også erfaret ved at få planlagt forberedelsestid, at jeg kan tilgodese både børn og forældre bedre. Så hvis der kommer en forælder og spørger mig omkring nogle ting omkring barnet, som jeg måske har brug for lige yderligere at arbejde lidt med, så kan jeg med god samvittighed sige til forældrene, jamen jeg har forberedt til i morgen, så vil jeg gerne kigge lidt nærmere på det, og så vender jeg tilbage. Jeg er blevet en bedre pædagog, fordi at nu skal jeg ikke finde tid ud over min arbejdstid længere for at klare dokumentation. Det gør også, at jeg slapper bedre af på gulvet, og kan tage mig mere nærværende af de børn, der er i udsat position.